Hej, velkommen til video. I dag har jeg tænkt mig at spille noget Cookie Clicker. Jeg ved godt, det er meget underligt, men det har jeg altså. Det er mega sjovt. Så sjovt, at man bare skal klikke på en cookie, indtil man ikke gider mere. Men det er så sjovt. Men hvis du ikke gider til sidst, altså, jeg gider sgu ikke at vente så lang tid bare for at klikke, og så købe, og så vente, og så gemme det, og så alt det der. Så laver jeg bare den her. Bum. Og går det console, stort G, ind på game, og så er det, jeg prøver lige igen, game.cookies, lige med, og så, bum, så har vi en masse cookies. Du kan bare købe lige hvad vi vil, ikke? Så hvis du køber 100, sådan der, så lige køber lige lidt det her. Og så gør vi lige igen. Jeg overgår det lige at vente. Så gør vi sådan der. Bum. Der er lige med. Hvad siger vi? Sådan der. Så har vi en masse mere, ikke? Kører lige den og bum bum. Og så der. Og så spammer vi bare, så vi opdager alt det her, som vi kan. Og så køber vi lige 100 dem, og så er vi nået virkelig langt, jo, så har vi allerede fået det der jordbær her. Eller hvad jeg skal kalde det. Og så kan vi lige så godt bare lige tage nogle flere, ikke? Det gør ikke noget. Sådan der, det må være fint. Bum, så har vi lige 100.000 undecillion cookies. Er det nok? Nej, ikke helt. Jeg synes det er nok lige nu. Bum. Køb lige 100 dem. 100 mere dem der. 100 dem. Jo. Kopi. Bum. Og så lige sådan der, så vi har infinity. Og så en masse af dem. Så opdager vi lige alle de her. Bare sådan. Og så er hele spillet sådan ødelagt, fordi så kan vi ikke rigtig komme videre, hvis man ikke bruger hack. Fordi jeg overgår sgu ikke at vente. Nemt. Det er sådan, det spillet går ud på. Jeg ved ikke, om I kan høre, min mus klikker virkelig højt. Det er fordi, jeg prøver at skynde mig lidt. Jeg har jo ikke så meget tid. Men så kan I se, det er meget nemt det her. Hvis man ikke lige overgår at klikke, så bare lige... Ikke hack, men bare lige... Få lidt ekstra cookies, bare sådan lige for sjov, ikke? Så... Lad os lige se, hvor mange vi overhovedet egentlig kan få. Lol, jeg er level 92, 94. Level 100. Fedt. Hvad er det? Levels, ja. Så har vi lige game.cookies lige med. Så prøver vi lige at se, hvor mange vi kan få. Bum. Så lad os lige se, hvor mange cursors vi kan komme op på. Sgu ikke nok. Skal vi have endnu flere? Sidste var der. Høj det op. Jeg tager lige lidt mere, ikke? Sådan der. Jeg siger så. Fyldt op med cursors her. Og jeg får en masse penge. Sådan der. Nu får vi i hvert fald virkelig mange penge i sekunder. Så det er nemt at komme hurtigt op, og så bare sige, at jeg har bare nørdet hele natten, eller et eller andet. Så kan jeg bare lige gøre sådan her, og så er jeg klar det på sådan, hvad, 5-10 minutter.
Problemet er, at det er spildtid, hvis man ikke bruger hack. Sådan der. Så gør du bare lige sådan der, og så kan du bare se, at jeg har ikke hacket. Bum. Så kommer vi lige op i level 400. Ja. Så kører den bare ud af. Når vi kommer op på 500, så stopper nok videoen. Men i hvert fald, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide min lille video. Lad være med at sige, at jeg har hacket, fordi det har jeg. Jeg har bare sådan taget lidt cookies og lige kommet op på Infinity Cookies og alt det der, ikke? Så, og der er nogle af jer, der har spurgt om, hvilket optagelsesprogram jeg bruger. Jeg bruger det her OBS, som I kan se her også. Lige nu har jeg ikke noget lyd på, fordi det overgår jeg ikke. Men jeg har mikrofonen lidt lavt, fordi jeg gider ikke at råbe ind og sådan noget. Så har jeg for den gang, jeg spillede Minecraft, det har jeg så lavet om til, når jeg bruger det normalt. Og så har jeg den, der hedder League of Legends. Nu kan I se noget, på grund af at jeg lige gik ind på den. Men hvad hedder det? League of Legends, det er det, jeg mest spiller lige nu. Så tusind tak, fordi I så med den her video. Vi ses i næste video. Og jeg kommer med level 600. Nå, vi ses. Bye.